Mit navn er Anna Margrethe Engbæk, og jeg er folketingskandidat i Silkeborg Nordkredsen for Det Konservative Folkeparti. Jeg er 20 år gammel og læser kommunikation på engelsk på Handelshøjskolen i Aarhus, hvor jeg også bor. På mange måder er jeg ligesom alle andre studerende, men jeg brænder for politik, og det er også derfor, at jeg nu er opstillet for De Konservative. Min mærkesager henvender sig derfor også til de unge. Blandt andet vil jeg meget gerne have, at det bliver tryggere at være i nattelivet. Når vi går ud og skal ind på diskoteker, vil jeg gerne have, at vi skal have foretaget en obligatorisk drug wipe test. Drug wipe er de her små stykker papir, som skal opfange lidt sved, og så kan de så sige, om vedkommende har taget euforiserende stoffer. Og har de det, er de selvfølgelig ikke velkommen i nattelivet. Det vil gøre det mere sikkert at færdes, og vi får en tryggere nattetur. Også fordi i vordende møder, synes jeg, at vi skal give dem nogle bedre tilbud, f.eks. om hjemmefødsler. I dag er det sådan, at kun ca. 1% af alle fødende bruger tilbuddet om hjemmefødsler, især fordi at læger og jordmødre er meget dårlige til at give lov. Og det synes jeg, vi skal have kigget på. Min tredje mærkesag henvender sig også til de unge, i det jeg synes, vi har et problem i uddannelsessystemet. Kvotienterne, som vi har nu, hvor du skal have et bestemt karaktergennemsnit for at komme ind på en uddannelse, synes jeg, vi skal have ændret. I stedet skal vi have en test. Så det vil så sige, at har du et dårligt karaktergennemsnit, så forfølger det dig ikke resten af livet. Omvendt kan man sige, at et godt karaktergennemsnit betyder ikke nødvendigvis, at du er en god studerende. Jeg er en ung politiker, men jeg fører erfaren politik, og jeg håber, du vil følge mig i min valgkamp.